Mine damer og herrer, god aften og god appetit. I aften skal vi spille den næste time her. Og hvis I ikke kender jazz, så vil jeg lige fortælle jer, at jazz det handler om længsel, sorg, forelskelse, glæde, håb, bristede forhåbninger. Alt det spændende og dejlige her i livet. Jeg starter med en sang, der hedder Like Someone in Love. Se der, hvor går det godt. Tusind tak, jeg havde Like Someone in Love.
Thank you.